Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg kommer fra Spis Min Gris, og her er der en skinke. Den består af en fod, en skank, inderlår, klump, en rørben, og så på den anden halvdel af grisen har der siddet en hale, der går ud her. Vi starter med at pille nøglebenet ud, og før vi gør det, der piller vi oysterstikken ud, eller edderkoppen. Den sidder herinde. Den sidder fast med en lille sene herinde i øjet. Så flytter man bare ud af på benet. Så har vi edderkoppen her. Det er et ret mørt stykke kød, der minder om nyretappen på et kreatur. Det næste, vi skal, det er, at vi skal have foden af. Og der vrikker man i lidt, så man kan se, at man tager den lige over vrikket på forsiden og lige under vrikket på bagsiden. Og det var en fod. Så skal vi til at have det kringlet af sted. Så skal vi have nøglebenet ud. Vi starter i den ende, der sidder ned mod skinken. Løsner det ben, der er her, ned i ledet. Brug spidsen af kniven. Brug fingrene til at trække i kødet. Nu skal vi ned og finde ledet. Vi kan se, at det er her nu. Så skal vi ind i det. Der. Så kan vi fortsætte. Vi lægger kniven, så vi skærer på bagsiden af benet her og kommer ud her. Når I tager nøglebenet ud, er det vigtigt, at I løsner helt ned igennem ledet. Så kører I ud af, så kommer der lidt spild herude, fordi nøglebenet her stadig løber herud til. Så det der kan I ikke undgå at sidde på. Det pusser I af efterfølgende til jeres pillekød, som I så kan lave hakkekød af. Man forsøger, når vi er her, at bryde kniven, så snart den er fri herude, så den kan komme op igen. Så kører vi ud her. Så kan vi løfte, og så skal vi have den på den der side, så er den fri derud, og så skal vi have den fri ud til det stykke, der egentlig også holder halen. Så videre i benet, væk fra skinken, og skær med spidsen af kniv. Nu har vi løsnet nøglebenet, og synes det var lidt bøvlet at komme ind alle de steder. Vender vi nøglebenet om, så kan I ligesom se, det er egentlig ret fladt. Men der er mange kanter og mange ben, man ligesom skal prøve at holde sig tæt på. Og jo tættere man holder sig på benet, jo mindre pillekød bliver der, og jo bedre værdi er det. Men det er nøglebenet, der er taget her. Nu skal vi lige have pillet skanken af, når der ikke er nogen fod på. Og der er lige et trick her på bagsiden. Man mærker op, hvor ledet er, og så er det sådan et tommelfingerled ekstra op her. Hvor man så skal skære den her. Og så fornemmer man ligesom skinkens facon. Og så kan man markere det med kniv. Markere med kniv. Så saver vi med saver. Så har vi skanken. Den kan både saves og skæres. Som I kan se her, tager vi sværen af på inderlåget, og så kan man se, hvornår inderlåget egentlig starter. Vinkler kniven, således du skærer ud mod sværen i hinden, og ikke ind i det, der er penge værd. Så begynder vi at kunne gøre klar til at pille inderlåget af. Nu har vi løsnet sværen på indersiden. Vi har et inderlår her med kappen her. Inderlåret starter her. Og når vi drejer den lige ned og kigger i bunden, skal vi være opmærksom på, at lårtungen stikker ud her. Og den skal vi ikke have med af, når vi tager inderlåret af. Vi starter i anden hinde her og går ned i den, så vi kan komme ind til rørbenet. Så går vi ned mod rørbenet. Og det skal vi så rundt om. Bruger venstre hånd til at trække væk fra. Kører vi herud. Den hende, vi ikke skal ind i, ligger her. Hende, vi går ind i, ligger her. Sigter mod rørbenet. Se, der er en fin hende her. Vi holder os på den rigtige side af. Kører ud mod, hvor skanken sad. Får løsnet fint. Husker, vi vil på oversiden af lårtungen. Bruger venstre hånd til at vride. Bruger fingrene til at fjerne så meget. Trækker ind her, folder lige op, og lige er sikker på, at vi ikke kommer til at køre i sværen. Men altså, hvis jeg nok ned i sværen, havde vi så set været ude nu. Inderlåret er rullet af her.
kan se, sværden sidder der, og her ender låret. Det kan bruges til snitsler, tern og ellers andet, og ellers pålæg er den også god til. Nu er vi taget inderlåret af, og har det her stykke svær blafferne, der ikke skal bruges på vores askalde skinkestegn. Så har vi den der. Så skal vi have benet ud. Rørbenet sidder her. Går herned i et lille knæled. Vi løsner kødet på begge sider af rørbenet. Og der fingrene mærke, hvor den sidder. Trækker kødet væk. Brug sine fingre til at orientere sig, at man får løsnet tæt på benet. Der, så kan vi se, at benet ligger her. Så gør vi det samme på den anden side. Skær altid med langs benet og ikke ned mod benet. Holder kniven til et skær længere. Så tager vi den af ned mod skanken først. Så skal lige rundt og ved knælet heroppe. Fornemmer ligesom ledet, der er her. Og man kører nedenom det. Rundt, flytter hånden. Så kører du herom og kører ned fra den anden side. Så skulle du gerne have løsnet nok på begge sider, til du kan få benet med op. Brug vægten af kødet på skinken til at løfte benet op, så vi kan se, hvor den sidder fast. Så vi får så lidt kød på benet, så meget kød på skinken som muligt. Det var rørbenet. Så har vi klumpen herude. Man kan mærke med fingrene, den hende den sidder i. Man kan følge den rigtig godt rundt og kan næsten få den løsnet med hånden. Man mærker heroppe, hvordan den sidder fast op mod en tyk stein. Kan lige bruge kniven en lille smule til at hjælpe. Ellers kan man næsten rulle den helt af. Så kan vi se her. Så ruller vi for rørbenet og ud af. Og tager den af der. Nu har vi fået pillet klumpen af. Det gør, at vi har fået plads til at tage musklen ud. Og inde i musklen er noget, der hedder strålen, som går ned i bagbenet, og den bliver aldrig rigtig mør, og den passer ganske fint i vores hakkekød. Den sidder her. Igen, som er klumpen. Og så mange andre udskæringer, som vi kan sammenligne med, så prøver vi fingrene til at fornemme, hvor senerne er. Bruger skinkens vægt til at kunne få lov at trække i vores muskel. Bruger kun lige kniven til at tage hænden der, hvor den er for stærk. Ved at løsne i hænden, og ellers bare dreje den ud. Den ligger således, så er vi faktisk ved at være der. Og nu har vi sådan set vores skinkesteg, som vi så skal gøre lige i begge sider. Nu skal vi til at rette vores skinke til, men inden vi lige gør det, der skal vi fjerne kyvetten, der sidder her. Og den tager vi af med svær på, så man får lov at lege med den. Fornemmer fasongen på kyvetten her. Jeg starter med at køre ned i spidsen af den. Og ud. Og så tager du simpelthen fingrene, mærker op mod tykstegn. Den sidder her og løsner ned mellem de to og tager også den af med svær. Nu har vi løsnet kyvetten, skåret den af med svær på, så man kan få lov at trimme den, som man vil have den. Man kan jo lave en lille kyvettesteg med svær på. Det jeg gør her med vores skinkesteg, det er, at jeg tager det overskydende svær af herud, tæt ind til yderlåret. Så har vi en skinkesteg, der kan bruges som den er. Består af tyksteg heroppe, lige under ligger kylotten, som i samme muskel går videre, som en lille yderlår, og så ligger lårtungen ovenpå med en lille svær på. Men det her det kan altså bruges som en helt skinkesteg. Så vi fik en flot stor skinkesteg ud af det. Vi fik en klump ud, som man kan bruge til bayonskinke. Det skal kaldes noget andet, fordi vi jo ikke er bayon. Så har vi en muskel med en stråle, der er god til pillekød. Rørben, nøgleben til fanger, sammen med svær og foden. En skank til frasserretter. En fin edderkop, man kan bruge til styksteg, en kivette med svær på og et inderlår. Så det er sådan set en hel skinke, uden andet end en muskel og en stråle som hakkekød. Så ikke så meget hakkekød igen på den her heller.